Og der gik starten til Firm Management Scandinavian Open Championship, og det var en god start for samtlige 8. Og hvem skal så lægge pacen der fremme? Der kigges lidt, der skules lidt fra nogle af jockeyerne. Det er nummer 5, Jubilance, der går lidt frem, men han kigger lidt ind i banen. Nelson eller Leon Chavez. Det bliver i stedet nummer 2, Eye in the Sky. Men så går den måske frem, men der er alligevel nummer 5, Jubilance til føring. Ikke noget voldsomt tempo hernede forbi publikum. Ind i banen nummer 3, Fields of Athenry. Så har vi nummer 2, Eye in the Sky. Men tempoet er fortsat til den moderate side, vil jeg tælle mig at sige her, hvor de skal rundt tribunesvinget. Fields of Athenry med som tredje, så har vi nummer 4, Falconet, så sidder længere nede nummer 1, Suspicious Mind, så har vi 6, Burling, længere nede i feltet 8, Giuseppe Piazzi og 7, Hurricane Red, den bæreste. Men det er nummer 5, Jubilance, der lægger pacen, og den har vel ikke været så voldsom, men nu blev der lukket lidt op for tempoet, 2, Eye in the Sky, den nærmeste. Så har vi fortsat nummer 3, Fields of Athenry med som tredje, har udvendt i selskab af 4, Falconet, par længder til nummer 1, Suspicious Mind, derefter 8, Giuseppe Piazzi, 6, Burling og 7, Hurricane Red, fortsat en af de sidste. Men det er 5, Jubilance, 2, Eye in the Sky, der nu går lidt tættere op, 3, Fields of Athenry sidder fortsat godt til, 4, Falconet er der sammen med nummer 1, Suspicious Mind, derefter 8, Giuseppe Piazzi, 7, Hurricane Red har lige pludselig mange længder frem, og det samme har nummer 6, Burling. Feltet er trukket langt ud, synes jeg, her, hvor vi er godt forbi Dyrehavsbakken, og tempoet for alvor begynder at få sig en tand deropad. Intet afgjort endnu i Firm Management Scandinavian Open Championship, hvor de 8 heste snart skal rundt opløbsvinget. Og nu har nummer 2, Eye in the Sky, taget over 1, Suspicious Mind sidder godt til. Vi har nummer 5, Jubilance, pind med fortsat 4, Falconet arbejder der en smule med. 8, Giuseppe Piazzi begynder også at melde sig ind på rails med en god positionering sammen med nummer 7, Hurricane Red, mens der skal rides på nummer 3, Fields of Athenry. Det skal til at afgøres. Det begynder at stramme til. Det er nummer 8. De ser med Piazzi, der er gået frem. Vi har også fortsat med nummer 1, Suspicious Mind. 7, Hurricane Red har endnu ikke vundet på Klampenborg. I flere starter skal den gøre det i dag. Nummer 2, Eye in the Sky, er der fortsat ude i banen. Prøver nummer 5, Jubilance. Men det er nummer 8. De ser med Piazzi, der er gået frem. 2, Eye in the Sky og 1, Suspicious Mind nærmer sig sammen med nummer 7, Hurricane Red. Men det er 8, De ser med Piazzi. 8, De ser med Piazzi har fortsat et par længder, men de er ikke slået endnu de øvrige. De prøver en sidste gang. Men det er 8, De ser med Piazzi og Oliver Wilson, der er på vej mod sejren her i Scandinavian Open Championship. Og det ligner unægteligt nummer 8, Giuseppe Piazzi, der vinder for Flemming Velin og Oliver Wilson. 8, Giuseppe Piazzi foran 2, Eye in the Sky, 5, Jubilance for tredje.